Jeg vil ved med. Jeg har, Tobi, du ved godt, jeg får 120 måneder igen, hvis du ved, det Brian ikke er så sød. Nej. Hvad nu? Er du er ikke engang med mig, Tobi. Nej. For det var en fucking artist, der lige kørte ind i min trailer. Fuck, det er egentlig spooky at køre med alt det her lort. Hvad fanden er min trailer af? Vanished. Shut the hell up. Hvilket røg jeg sagde. Ikke min. Det går min. Det er noget, jeg er så fucked, fordi jeg skal bakke helt der lort. For de drejer fucking lod. De drejer jo ikke samme vej. Shut the hell up. User left your channel. Yes. Kommer du med eller hvad? Jeg skal sgu da lige... Oh fuck, politiet er på vej mod mig. Så vel. Så. Ja, det er Brian, hvis det er. Det er i hvert fald ikke Brian, der kører sådan der. Er det Brian, det der? Tror jeg. Det ligner ikke politiet. Nej, det kan godt blive røde nu. Mikkel, skal lige vente? Mikkel, vent! Mikkel, Shut the fuck up. har du tænkt dig at vente, eller hvad? Ah, nej, ja. Mikkel, vent sgu da. Jeg tror altså, det er civilpolitiet. Mikkel. Godt, du holder stille. Nej, jeg kan godt lide ham, der ikke også en bremse lige helt fuldstændig op for at kigge min lastbil. Har du set, hvor mørkt der er udenfor? Udenfor. Real life. Det er fordi, der kommer storm jo. It's really intense. Dig, der holder jo sådan en lille lastbil. Nej. Jeg skal også lige min lastbil på. Jeg skal En lige lille- trailer på igen. Tobias, Mm. jeg bliver forfulgt. Hvad gør jeg? Jeg gør. Kig på Skype. Jeg kigger, men det er fylder det ikke. Det der var en lille dreng, ikke også? Han sagde, at han er psykopat. Så han følte bare efter mig i en lastbil. Det var hvor jeg kørte hen, og jeg var medic. Jeg var fucking psykopat. Ja, du kan Skal- op. Skal jeg ikke lege en leg? Jeg er psykopat, du er med det. Jeg kører efter dig. Det er klart lege. Du er psykopat, og jeg er medic. Jeg går lige en download mask over for imens. Er du færdig? Tak skal du fandme fucking af. Nej. Jeg har lige fået den ene træder på. Var begge to rødt? Ja, han der kørte ind i den, ikke også? Så sagde det bare, så var det væk. Og så er det jo bare et havne i min garage. What? Hvad nu? Server's trying to stall. Fuck a stick. Kom! Bara fuck a stick. Hey. Marco stick. Bara fuck a stick. Og det er min lastbil, eller du piller den her væk dog. Sorry. Mask off. Fucking mask. Mask off. Fucking mask. Virkelig, jeg mistede min ene trailer, man. Var du? Ja. Kæft, hvor kan jeg blive mad. Når jeg kommer kørende, så hører jeg nok musik. Nu.